Når nogen siger Grønland, er det ikke ligefrem fodbold, man først kommer til at tænke på. Nogen vil måske sige jagt, andre fiskeri, og nogen skal sige, hey, er det ikke der, hende Julie fra Popstars er fra? Nu har Rosenhøj Boldklub i Hvidovre besluttet sig for at lave om på dette faktum. De har indgået en lukrativ aftale med den kendte grønlandske fodboldklub Mamaluk FC, der har opfostret store kendte spillere som Ilknart Nanuk og Per Larsen. Ja, jeg må indrømme, at jeg er meget beæret over, at Rosenhøj Boldklub har kigget efter talenter op i Grønland og fundet mig som en af dem. Det må jeg nok indrømme. Og så sagde man, at overgangssum, det siger vi jo ikke nej til tak og til op i Grønland. Jo. Så mange tak, Rosenhøj Boldklub. Hej med jer, drenge. Hej med hende, Stig, du kommer lige herover og deler to hold. Og Tylle er selvfølgelig joker. Sådan skal det være. Jamen, sådan er det altså. Og så gå lidt til den. Det er flot, Skov. Nu er ikke nogen kommentarer. Er Tylle joker? Han bliver altså sat af næste gang, Kim. Det skider jeg på. Ja, det gør han. Ja. Den! Den her! Vi er i løbet af den sidste uge fulgt den fantastiske fodboldspiller Dan Tylle og fulgt hans udvikling i fodboldklubben Rosenhøj. Han har virkelig været en spiller, der har udviklet sig fantastisk og virkelig vist, at han er iskold foran mål. Hvis du spørger mig, tror jeg, det er noget, der stammer tilbage fra hans opvækst på indlandsisen, hvor det er vigtigt at være hurtig, inden isbjørnen angriber dig. Er der sprunget noget, Kenneth? Ja, det er tak for det. Din der kører nu, så der er fri passage derude lige om 2 minutter. Kom med to mere. Værsgo. Det skal vi nok, Skov. Drenge, har I set Skov, der satte listerne op? Det var da kraftedet på tide. Er der ikke for hurtigt, det er nogen vej, ja? Han ser det ud. Jeg har glemt mine briller. Det er der præcis til. Det er det, jeg købte ind til. For helvede, det var vildt. Hvad står der der? 20 assist, det passer ikke godt. Hold kæft. Jamen, jeg synes generelt, det har været en stabil sæson fra hans side. Dog med visse udsving, som så mange andre, men acceptabel. Jamen, jeg synes kraftedeme, at han har gjort det godt. Det er som om, han har haft et guldæg oppe i røven. Jeg ved sgu ikke, om han nogensinde får det ud igen. Meget altid i spiller. Meget karton. Han er rigtig god på alle pladser. Spiller rigtig godt i år. Han har været en fantastisk spiller i år. Han har kæmpet. Han har gjort det godt. Ingen tvivl om det. Han bliver en stor spiller engang. Vi siger tak herfra til 2100 Sports. Tak.
opdateringer via sport.dk.